Jeg ved ikke, om den italienske designer, der har stået for Siluettaen her, har holdt en lidt for lang siesta, fordi at trods den er faceliftet, så er det lidt svært at se forskellen. Man kan se det på en let revideret frontgrill, som man lige måske har fået lavet her i sidste øjeblik. Men i det hele taget, ja, så ligner den stadigvæk sig selv. Men på den anden side, hvorfor lave om på en bils design, som der er en sand perle i min optik? Indvendigt er der sket lidt flere ting, men det vil jeg komme tilbage til lidt senere. Fordi først vil jeg lige fortælle lidt omkring motoren, der ligger hernede under. Vi kender den allerede. Det er den 1,4 liters multi-air turbomotor er det, med 170 hestekræfter, altså den samme som vi kender fra Mito QV. Dermed har man altså masser af kræfter til en mere betalelig pris, end den man for eksempel skal give for en Siluetta QV. Men lad os kigge lidt nærmere på den indvendigt. Herinde i kabinen der er der sket lidt mere. Man har fået et infotainment-system, som alle nyere biler jo selvfølgelig skal have. Det er ikke noget, de decideret kan prale over, vil jeg sige, Alfa Romeo. Det er bare et must-have i en moderne bil efterhånden. Desuden så er der kommet nye sæder. Man har også fået nogle nye kontakter omkring det her infotainment-system. Men ellers så er der ikke sket så forfærdeligt meget. De her sæder, jeg sidder i nu, det er ikke dem, du får med fra standard i en Siluetta, hvis du går ud og køber den nu. De er nemlig en del af en såkaldt QV Sportiva-pakke til næsten 46.000 kroner. Men så får du også sideskørter, du får et lækkert sportslæderret her og nogle store alufæge samt mange andre lækre detaljer. Men i det hele taget så løber den her Siluetta altså hurtigt op i rigtig, rigtig mange penge. Således testmodellen her koster 440.000 kroner cirka. Og det er forfærdelig mange penge for en Siluetta med en 1,4 liters motor, selvom det er en rigtig, rigtig, rigtig fin motor, vi har ude foran. Fordi til sammenligning så kan du få en Mazda 3 med 165 heste og højeste udstyrsniveau for 300.000 kroner. Og der har du altså mere udstyr, eller i hvert fald det samme, som du har i den her Siluetta til næsten 440.000 kroner. Der snakker vi også Bose-anlæg, lækre sæder, infotainment-system også, og faktisk har du også et head-up-display i Mazda 3'eren. Men der er noget helt specielt over at køre den her Alfa Romeo Siluetta. Der er noget mere livsstil og noget mere historie over den, og så er der selvfølgelig også motoren, som der er væsentligt bedre end den 165 heste, du finder i en Mazda 3. Køreegenskaberne, de er også særdeles fine. Man har hele tiden lyst til at ligge og køre ud på landevejene. Det er også derfor, vi ligger og laver film nu, at den er måske lidt rystet, og kameramanden her, han sidder og banner. Men det er her, man har lyst til at være med Siluettaen. Og igen, den minder mest af alt om Mazda 3'eren i køreegenskaber. Hvilken en, der kører bedst, det tror jeg egentlig vil vise sig i en duel. Det er lidt svært at sige ellers. Om jeg vil vælge Siluettaen, det vil jeg nok gøre med hjertet, men ikke med hjernen, desværre.